Hvorfor du tænkt på dem? Det er I, der kan gavle fressen. Gavle fressen? For en nemmen essen hængt med. Det hængt dem. Det er stier, ja. Rezinski, ikke så tænkt ikke. Hvor så besvart du tænkt ikke? Hæng dem jetzt. Jetzt geht jetzt. Ja, så facilitere det arbejde. Wie geist du findest du den ganzen